Goddag YouTube, og velkommen til endnu en video, hvor jeg skal vise dig noget, som simpelthen bare er skide genialt. Du kender nok en vandmelon. Det gør jeg i hvert fald. Det satser jeg også på, du gør. Når man spiser vandmelon, så oplever man, at det der vandmelonsaft, det sidder i hele kæften. Fordi det er så bred, sådan en vandmelon der. Der har jeg et trick til dig, som jeg er blevet inspireret af fra en også laver YouTube-videoer. Han er russer. Han hedder Crazy Russian Hacker. Han lavede den her video, hvor han simpelthen viser, hvordan man på en skidesmart måde kan spise vandmelon, uden at blive svinet til. Han snakker engelsk, derfor måske er der nogen, der ikke helt er så skarpe i engelsk, så jeg oversætter, så danskere også kan være med. Du skal gøre nogle meget simple trin, som bliver vist her. Det eneste, du skal erhverve dig for at være med på vandmelon-trenden, er et spækbræt, en kniv og en halv vandmelon. Læg mærke til, at jeg her har halveret min vandmelon på forhånd, da de som oftest købes helt runde. Først stiller du din vandmelon på højkant, så fører du kniven blidt ned igennem den halve vandmelon, så du ligger tilbage med en flade, der ser nogenlunde sådan her ud. Den flade deler du ind til 4 små trekantede vandmeloner, som er de forkerte vandmeloner, og det er dem, vi ikke ønsker. Årsagen til, hvorfor de er forkerte, ser du her. Du tager først en bid af din vandmelon, og den smager da egentlig meget godt, men lige pludselig opdager, at der er noget, der ikke er, som det skal være. Du er blevet beskidt, ja, og det kan vi ikke lide. For at rette op på det forkerte vandmelonstykke, tager du og skærer et stykke af venstre side, og derefter højre side af skralden. Så du stadigvæk har lidt at holde på, uden dine fingre bliver snavset. Jeg vil her bede dig se bort fra min finmotorik. Så lad os prøve igen. Du tager et bid af din vandmelon. Den smager stadigvæk godt. Du bemærker, at du bliver ikke ramt af noget på din kind. Nej, det er nemlig rigtigt. Og du er positivt overrasket. Jeg håber, du bruger det her lille, totalt simple trick, når du skal bekrige en vandmelon. Så du altså slipper for at ikke skal man nødt til at gå i bad næste gang, du har spist en fucking lille vandmelon. Vi ses. Ha' det godt.